Hej alle sammen. Vi er et par drenge, der har hørt en masse om paranormal aktivitet. Derfor har vi tænkt os at tjekke 2 steder ud tæt på hinanden, om der er paranormal aktivitet der. Vi vil dokumentere alt, hvad vi ser med dette kamera. Det første sted kommer til at være en tunnel under en vej, og hvis der er tegn på paranormal aktivitet, har vi et Ouija-board med. Lad os håbe, vi kommer i kontakt med, hvem det er. Vi er nu ankommet ned i den her tunnel, som vi snakker om før, og det er sådan lidt spooky at være her. Det er meget koldt og uhyggeligt. Det er nok derfor, der ikke er særlig mange mennesker her. Nu vil vi prøve at se, om der er nogle ånder med vores Ouija-board. Vi er nu hernede i den her tunnel, og nu vil vi prøve at fremkalde noget. Nu vil vi prøve at se, om der er nogle ånder og fremkalde nogen. Ånder, giv os et tegn. Det er ud som om, der ikke er nogen ånder her. Vi har nu prøvet med vores Ouija-board, at i starten der føltes det som om der var noget og sådan noget, men så fandt vi så ud af, at med Ouija-boardet virkede det ikke, så nu vil vi prøve i et andet sted. Nu befinder vi os i parkeringskælderen, og vi skal kigge, om der er noget paranormal aktivitet, og jeg tror, det ser op til, at der er noget her. Der er meget koldt på væggene også, og man kan mærke, at det runger i fødderne. Ja. Det er koldt herinde. Der er også sådan en uhyggelig stemning, altså man kan bare mærke, at det kommer op fra jorden. Hvad sker der? Vent, tænk mig, prøv at se ordet. Der er lige sket nogle meget mærkelige ting med mig og de andre. Altså, allerførst var der en flis, der flækkede, og så var der en skov, der blev trukket over jorden. Og skoven stod. Tag kamera! Der er låst. Er der ikke nogen andre med? Tror I, man kan ud? Synes jeg skal kravle op? Skal jeg tjekke forholdet, om der er en udgang? Har du set noget? Vent, Simon! Fuck, mand. Simon, mand. Hvad skete der? Jeg prøver lige at gå ud og kigge. Jeg er nødt til at kigge. Vi er nødt til at kigge, om den er der, mand. Simon!